on, boys. Det er en magtdemonstration. Jeg ved godt, det har været hårdt. Jeg havde også at tabe. Efteråret, det var ikke godt nok. Vi skal koncentrere os om en ting. Det er de kampe, der kommer. Hør her. Vores bedste dage, de ligger foran os. Let's fucking go, man!